Okay, lad os dykke ned i det her med ferie og arbejde. For det er jo ret tankevækkende, altså hvor mange af os, der faktisk ender med at tjekke ind på jobbet, når vi egentlig burde holde helt fri. Vi har kigget på et par ret interessante undersøgelser, blandt andet en fra Analyse Danmark for Ida, og så er der også en fra Epinion for Sampension. Og de viser jo, hvor udbredt det her er. Og ikke mindst, hvad eksperterne siger om konsekvenserne, især for stress og udbrændthed. Målet her er ligesom at give dig et klart billede af, hvad de her tal egentlig fortæller, og hvorfor det der med at koble helt fra, hvorfor det er så vigtigt. Og lad os bare starte med et tal, som jeg i hvert fald studsede over. Over halvdelen af os danskere tjekker arbejdsmails eller tager opkald i sommerferien. Over halvdelen. Ja, den undersøgelse fra Analyse Danmark og Ida, den siger helt præcis 52%, som altså er til rådighed på mobil, mail eller sms i ferien. Og det er ikke bare sådan en enkelt gang, vel? Næsten hver femte tjekker ind dagligt. Dagligt? Ja. Det er alligevel ret vildt. Og så er der også det her med, at hver fjerde faktisk føler, at chefen forventer det. At man står til rådighed. Så mønstret er der ligesom. Men hvad er så konsekvensen? Det virker jo umiddelbart ansvarligt, ikke? At være tilgængelig. Jo, og det er lige præcis der, det bliver lidt tricky, kan man sige. For som materialet også peger på, så kan den her følelse af at være uundværlig eller bare på, den kan godt være lidt forførende. Men altså de eksperter, der bliver citeret i kilderne her, de er ret enige. Det er en misforstået vej til anerkendelse eller succes. De advarer faktisk ret direkte. Det er en opskrift på udbrændthed. Og pointen er jo lidt ironisk, at det faktisk fører til faldende produktivitet i længden. Faldende produktivitet, okay. Ja, og hvis vi løfter blikket lidt, så understreger analyserne jo også, at den her manglende evne til at restituere mentalt, den rammer ret bredt. Det er ikke kun den mentale sundhed, det kan også have fysiske konsekvenser. Og det går ud over ting som kreativitet, evnen til at træffe gode beslutninger på jobbet. Så det er altså mere end bare at føle sig lidt flad efter ferien. Det kan have reelle omkostninger, både for dig og for arbejdspladsen. Ja, lige præcis. Og den bekymring, den bliver jo ikke mindre, når vi så kigger på den anden undersøgelse, den fra Epinion for Sampension. Den viser jo, at hver tredje dansker synes, det er decideret svært. Altså svært at slippe arbejdet mentalt i ferien. Og så kommer der et tal, som altså virkelig fik mig til at tænke. Næsten halvdelen, 47%, siger, at de har oplevet et bekymrende højt stressniveau i månederne efter sommerferien. Efter ferien, det lyder jo helt omvendt. Man tænker jo, at ferien skulle lade batterierne op. Ja, helt paradoksalt, ikke? Og det rejser jo det her vigtige spørgsmål, som Nicoline Rosenlund fra Sampension også er inde på i materialet. Hvorfor ser vi det her høje stressniveau efter ferien? Forklaringen, som både forskningen og eksperterne peger på, den ligger i selve restitutionen, eller manglen på samme. For hvis du ikke holder rigtig fri, altså hvis du løbende tjekker de der mails, måske fordi du føler dig lidt presset af opgaver, der venter, eller den der forventning om at være tilgængelig. Ja, den er lurende forventning. Præcis. Så får hjernen simpelthen ikke den dybe pause, den har brug for. Man kommer ikke rigtig ned i gear. Og ja, de mentale batterier, de bliver bare ikke lavet ordentligt op. Okay, så man slipper træthed med sig tilbage på arbejde, selvom man har holdt ferie. Risikoen for at blive ramt af stress, den stiger markant, når man vender tilbage, uden at være reelt restitueret. Kilderne nævner jo endda, at månederne lige efter sommerferien typisk er højsæson for stresssygemeldinger. Uha. Yeah. Det er et ret kontant signal, ikke? Om, at den manglende mentale pause, den har altså en reel pris. Både for den enkelte, men jo også for samfundet. Det er klart. Så for lige at samle op her til sidst, materialet viser ret tydeligt, at det er meget, meget udbredt at blande arbejde og ferie. Nogle føler sig måske presset til det, enten indenfra eller udefra, og eksperternes advarsler, de er altså ikke til at tage fejl af. Risikoen for stress, for udbrændthed, den er reel. Og det mest slående er måske det her paradoks. Det her med det forhøjede stressniveau efter ferien, som jo direkte kobles til, at man ikke har koblet helt fra. Så hvad betyder alt det her så for dig, der lytter med lige nu? Undersøgelser her og ekspertvurderingerne, de peger ret entydigt på farerne ved ikke at give sig selv lov til at holde helt og aldeles fri. Det efterlader os jo med et spørgsmål, som er værd at tænke lidt over, synes jeg. Hvis du nu kan genkende det her mønster hos dig selv, altså det der med, at det er svært at slippe arbejde helt i ferien, hvad kunne så være en lille bitte konkret ting, du kunne prøve at gøre anderledes inden din næste ferie?
Bare en lille justering for ligesom at sikre, at du får den der vigtige mentale pause. Også selvom der måske ligger opgaver og venter på den anden side. Noget at tænke over.